Magnus og du, man, virker virkelig overhovedet ikke sammen. Det er heller ikke. Tror jeg noget, som sådan noget hvidløst. Vi har fået et brev. What? Jeg tror ikke ud og hente det her brev. Ja, det burde du nok. Altså, hvis det er et brev. Ja. Okay, jeg har brevet. Godt. Der står ikke, hvem det er. Der står, at vi skal stjæle herr von Olsens formue i det gamle teaters kælder. Og i et rum, der hedder Aladdins hule, der finder vi, hvad vi skal bruge i en sporttaske. Hvad så videre? Jo, men altså, det er jo en formue, så hvis vi nu stjæler den, ikke også? Så kan vi jo bruge pengene på vores egen butik. Nå jo, så kan vi endelig åbne den der kebabbæs. Jeg har altid ønsket mig det der. Ja. Så kan vi faktisk sælge durumer. Ja. Med god mayonnaise. Og aioli. Og remoulade. Ja. Is, man. Det gør lidt som lommelygten, mand. Det må man nok sige. Ellers kan vi ikke se en skid, mand. Der står på det der brev, at tasken skulle være herinde. Hvad er det der? Hvad? Der er planerne, som det stod i brevet om. Så okay. Jeg regner med, at det er der, vi skal hen, ja. Tror jeg nok. Hvor han er indgangen sådan. Altså, jeg tror, det er der, hvor der er en dør. Ja. Men der er også andre ting i den her taske. Nice! Sid ned. Vi har fået et anonymt tip om, at nogen vil prøve at stjæle det her for Nosens formue. Det er jeres opgave at finde ud af hvem og sætte det bag trammer. Ibsen. Er du sikker på, at det er dit hus? Det er Tina ikke fra en rimandshus. Det kan være, at han skjuler på noget. Det er ikke til at sige, men vi skal bare beskytte hans formue. Hvis du var en tyv, hvornår ville du så stjæle? Nok om aftenen, så ingen kunne se, hvor jeg var. Det er jo perfekt. Herr von Olsen skal til et aftenmøde i morgen. Det er der, vi slår til. Vi kan lægge baghold, og så kan vi prøve at gribe dem. Hej, vi kommer på politiet. Vil du komme ind? Ja, selvfølgelig. Kom ind. Hvad drejer det sig? Ja, vi har fået tip om, at nogen vil prøve at stjæle din formue. Det lyder rimeligt. Hvad kunne det være? Det er et tag, du måske kunne svare på. Kender du nogen, som der kunne finde på det, måske? Nej, ikke rigtigt. Der er ikke særlig mange, der kender til min formue. Okay, så skal du jo lege. Synes du ikke, det her nye grej, jeg har fået af den der taske? Jeg finder før egentlig. Hvor er det? Jo, men lad os få det se, at vi er i gang med vores plan. Ja. Hvor er indgangen? Altså, indgangen den er så der, og vi er lige her, så vi skal derhen, og så skal vi igennem her, og så her, og så ude her, og så rundt om her, og så ind der, fordi at der er hegn her og her. Ja. Nå, for aften. Lås. Det gør det, jeg tog sådan en lust, de har gået med. Oh.
Gænger, jeg er hernede. Nå for aften.